synes, at højre store tog hænger noget ned og sammenlignet med de andre fingre. Har fået små blodige spiseskær. Har fået små blodige spiseskær afføring 5-7 gange om dagen. Patienten har tidligere haft ører, men de er faldet af. Forstod du det? Ørerne kan svagt skimses bag voksen. Patienten med ansigtseksem hudbesvær i forbindelse med, at han anvender underbukser. Hun har ingen kuldegysninger, men hendes mand oplyser, at hun er meget hed i sengen om natten. Fik dog besked om, at hjertet var i orden, men hun skal komme igen, hvis hun bliver bevidstløs. Jeg kan ikke komme igen, hvis man er bevidstløs. Manden har en mandolin stor bryst. Dette er de patienter, der blev liggende på mit skrivebord. Smerterne i ryggen viser sig, når patienten ligger udstrakt med begge ben på ryggen. Patienten er en 79-årig enke, som ikke længere bor sammen med sin mand. Det gør man jo ligesom ikke, hvis man er enke. Da han kommer fra København, har han ingen børn. Patienten har lidt af depressioner lige siden hun begyndte at konsultere mig i 1989. Patienten har klaret sig helt uden ild det sidste døgn. Og patienten har efterladt sine hvide blodlæber på et andet hospital. Storebroren har meget ofte vejrtrækning. Hans egen læge mener, han kan vokse fra det. På anden dagen havde hans knæ det bedre, og på tredje dagen var det helt forsvundet. Det er dem, jeg skal læse af, og når jeg skal være med til at grine. Ej, jeg synes simpelthen, det er så skægt.